Miley! Nu skal du se, Miley, det du skal gøre, det er, at du skal stå her. Og Miley, så kigger du ud på publikum, og så smiler du. Smiler, Miley. Og mens du smiler, så vinker du til publikum. Og I vinker til Miley. Vink til Miley. Og Miley, så råber du alt, hvad du kan. Hej publikum! Hej publikum! Og så råber jeg, hej Miley. Hej! Og du vinker, og smil. Sådan er det. Sigt godt. Vi har Miley på scenen, hun vinker og smiler. Og vi skal bruge endnu en underskøn model, lad os lige se, hvad han har. Vi har Lydium den der. Hvad hedder du? Emily, kom her. Emily. Og der er en særlig grund til, at jeg har valgt Emily, mine damer og herrer. Og det er, fordi Emily helt af sig selv begynder at smile. Ikke? Og Emily, kan du råbe hej publikum?